Skal vi se en gang. Moren og babyen. Kan du tage, kan du zoome ind på den? Kan du gå tættere på mig? Det er lidt sjovt. Nå, jeg er ikke rigtig gået tættere på den her. Det er lige om den fejler hele andet. Prøv at gøre det. Prøv at gøre det. Du skal ikke til jorden, så er det lige rent.